Hej YouTube, og tak for 30 subs. Jeg elsker jer rigtig højt. Det her er en video, der hedder Shoutout 2. Fordi at der er nogen, der har bedt mig om at lave shoutouts til deres kanal. Og ja, så ja, det gør jeg. Og den første, der vil være et shoutout til, det er Pølsekongen, fordi han er rigtig sej. Og ja, der er links ned til ham i beskrivelsen, og det er der også lige nu, hvis I trykker på mit ansigt med, ja, så hvis I trykker der, så kommer I ind på hans kanal, så ja. Det var første shoutout, tror jeg. Og det var Pølsekongen. Og så går vi videre til anden shoutout. Det er en, der hedder Go on the Low. Han har skrevet, det var fedt, det kunne være fedt, hvis du nævnte mit navn i en af dine videoer. Nej, bare i en video. Og ja, det har jeg så tænkt mig at gøre nu. Så Go on the Low, der vil sige, klikker på mit fjes lige nu, så kommer jeg ind på hans kanal. Ja, det vil også, I vil også kunne finde ham ned i beskrivelsen. Ja. Så er sidste shoutout, det er til BG Kong Jens. Ja, BG Kong Jens, han er meget sjov at høre på, og ja. Det var alt for denne video, og tak for, jeg elsker jer bare så meget, fordi I gider sende mig ting og sådan noget. Ja. Og tak fordi I så med i den her kedelige video, der er lavet af mig, og ja. Ja, husk at abonnere Pølsekongen. Det er meget vigtigt, fordi han er mega sej. Og ja, jeg siger bare hej.